Halløj, og velkommen til. I dag skal vi spille noget solo, og det bliver egentlig bare noget helt normalt solo. Det er lidt ærgerligt. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville lave en challenge, hvor jeg kunne bruge de der gaver. Og airdrops, fordi det er sådan pakket ind som sådan noget julegaver. Men de er jo væk. Og så var jeg egentlig Team Rumble at tjekke. Og så jeg, der var stadig juletræer. Så tænkte jeg, så laver jeg det, at jeg kun må tage loot fra juletræer. Fordi det er også lidt julet. Så kommer jeg ind lidt efter nu her, efter jeg har spist. Det var i eftermiddag, jeg var inde i Team Rumble og gik. Nu er de der heller ikke mere. Så de der, jeg ligesom havde, de er væk. Så det er jo lidt træls. Det er faktisk meget ærgerligt. Så spændende, om jeg stadig har et tilbud på nogle af de der våben. Eller om det så også er gået væk. Fordi så kunne det være, at jeg kunne prøve at lege lidt med nogle af dem måske. Men nogen vil lige prøve at se. Hej med dig. Bip. Okay. Det kunne have gået meget galt. Jeg står med de her kokosnødder. De kan godt give HP, men hvis man har fuldt skjold, så får man ikke noget fra dem. Ellers så gør man. Åh, det var ikke dem, jeg lagde med. Det forstår jeg ikke helt. Hvad meningen er med det? Nu fungerer min lyd heller ikke. Ah, den der. Så er vi godt. Ah, det var ham, der havde bounty på mig. Okay. Jesper siger, det der skulle være godt. Nu prøver jeg at tage den med. Fordi han ved som regel, hvad han laver. Men han siger så også, at man skal bruge den som en tag. Men jeg nægter lige at bruge en tag. Vi bruger den her. Okay. Wait. Okay. Jeg kunne have placeret sig ikke væggen, hvor jeg gerne ville have den. Men what? Han hoppede der både og skød imens. Okay, smadret. Please køb sniperen. Og please, jeg lige været et våben herop. Så jeg ikke er fugt. Dan. Han får en shotgun. Han har købt den! Nu fandt jeg aldrig ud af, om den var blevet dyre eller ej. Det er lidt træls. Sorry mate, men ja, det var min plan, at skulle have den her også. Du glemte en kist. Kan ikke finde nogen snegen for skud. Man skal finde den her, så kan jeg aldrig finde snegen for skud. Au. Ej, han er low nu. Det er mit kæld, det der. Jeg har ramt ham to gange. Jeg må lige vente, jeg skal have den først. Han rifter fandme. Hvor er du henne? Awww. Der har vi ham den anden. Kom, så der. Found him. Okay. Jeg kan godt lide den her, for så bliver de ramt, og så tænker de, okay, jeg bliver lige ramt af eller andet af, og så springer den der, og så går de bare helt i panik og bygger, og det ser lidt sjovt ud. Jeg glemmer dig, at jeg sidder og spiller mod dem. Han er stadig ikke død. Nej, men altså. Hvad er det der? Det er ham den anden fra før, tror jeg. Meget skjold har han. Han bare fisket hele gamet, eller hvad? Jamen altså. Sådan. Det er også på tide. Kæft, så har jeg cracket mange gange. Han er ramt. Og han er cracked. Og han er ramt ud. Wait, du er lidt fan. Hvad fuck? Lad mig lige reload den her. Oh. Jamen, du bliver ramt, Frederik. Og du bliver cracked også nu. For helvede. Det kunne gå rigtig galt. Lige lade være med det der.
Get laser. Au. Det var uden at aim, det var bare... jeg fik ikke engang nogen kills med den her, men den er god til at lige, altså, lige ramme folk med og skade dem lidt ned, så de går i panik. Det er sjældent, man... Altså... Ej, den er ikke nemt på kills, men man skal... Den skader jo 10, og så skader den 60, så det er 70. Man, hvis de har fuld HP, så skal man ramme 3 gange. Så hvis man rammer dem i hovedet, så skader det 25 plus 60. Det er også under 100. Så de skader de 3 skud, hvis de har fuld HP. Så... Ja... Ej, det føles godt lige at... Lige at fyre noget controller i mig der. Det er sgu lækkert. Hvad koster den? Stadig kun 500. Okay. Så kan jeg jo godt... Lige prøve nogle af de andre våben der også. Der er stadig ikke den her. Det er magter, ikke? Igen. Hvordan kan I... Der er en væg imellem. Altså, de der... Det kunne jeg jagtede den anden dag. Og så sagde jeg, så kunne jeg ikke finde den. Det kunne jeg da ikke. Og så nu... Jeg ved faktisk, det går, at de altid spawn her i hånden. Også når jeg tænker over det. Åh, oh, det var lækkert. Det var ikke. Det er ked af, mate. Det er ked af. Ah, fuck! Det var ikke dig, jeg ville skyde på. Det var en du, eller du held. Så er du til at dræbe dig. Det er sådan... Oh. Ja, det er godt. Det er fint med jer. Oh. Jamen, du har rent meget liv. Sådan. Okay, spørgsmål. Fordi jeg er nysgerrig. AR eller AK? Og charge eller tag? Hvad foretrækker I? Jeg har det sådan, at jeg vil næsten eller en... Jeg smed lige en blå AK for en grå af dem her. Hvis den er guld, så vil jeg nok hellere have den end en grå en. Men det skal ikke være meget mere, før jeg tager en AR frem for AK'en. Jeg er ikke så glad for AK'en mere. Sådan de blev nerfet. Og charge, der tager jeg næsten altid en charge. Altså, ud over en, over en tag, også selvom det er en big tag. Men ja, skål ned i kommentaren. Jeg er lidt nysgerrig. Sådan. Ja, jeg ved, at en del af det også kan lide at bruge charge ligesom mig. Man er nok også en del, der foretrækker at tagge. 400. Vil du være, den køber vi sgu. Ja, hvor fanden er folk hen? Og hvor er der en shotgun hen? Se, første ammo crate, jeg åbner i det her game. Der er der sniperskud i. Når jeg ikke har den der, så er der sniperskud. Kom, Bimi, hvad fanden er det for et bilræs, det her? Der er 3 biler. Hvad er det, så kom jeg ud. Nå, lad det lige være. Det være. Så er det igen. Jeg ved ikke, om det her, det var hvidt, eller... Hvad det var. Det kan man ikke se. Er nu en guld, så er nok nødt til at tage den med. Det ved vi, den her tager Big Shield med. Bum. I'm a bush gamer. Så ligner mig. Jeg er faktisk ikke ligner mig. Der er 3. Kom 3. Der kan ikke høre noget. Hvorfor kan jeg ikke høre noget? Hit it. Han skal nok have damme med sin bil om det. Og ham der, han... Det ved jeg ikke, hvad han skulle. Hvorfor er det, man aldrig kan høre noget lige pludselig? Hvad er det for noget? Det der er en trælsbok. Igen, jeg kan ikke høre noget. Jeg ved ikke hvorfor. Det er virkelig irriterende. Jeg kan ikke overleve igen nu. Nu kommer der ikke mere. Men der er ikke. Nej, det er ikke min, det der. Oh my god, prøv at edit det der cone, men det var væggen, der var min. Ah. Jeg var bange for, at jeg skulle skyde med sin FG, så jeg gik virkelig panik. Prøv at edit det cone, men så er det væggen, der er min. Ah.
Fuck, kan man tage ham, der er kæmpe imod. Nå, men nu fik jeg prøvet den. Hvad skal jeg så prøve? Så skal jeg vel prøve... Altså, jeg kan godt prøve shotgun. Problemet er bare med den... At den er ikke sikker på, hvor der spawner. Eller den kan spawne flere steder. Og det samme med den der Dragon Breath Sniper. Så jeg tror, jeg tager USP'en. Og prøver den. Han er markeret. Men så igen, jeg har en shotgun, der skader ingenting. Så. Jeg ramte ham 20 par gange nu. Hvor fanden er den anden her? Yes, super. I lasers. Jamen, jeg kan se, hvor du... Hvad laver han? Og man kan ikke skyde igennem de der. Det vidste jeg faktisk ikke. Ej, hvis jeg kunne ramme bare lidt, det kunne altså være super. Han skal til munden igen. Okay, der er nogen derovre. Du skal ikke smutte væk igen nu. Mate, fight som en mand. Tak. Tak. Okay, det er nede, ja. For det er gramme. Det var slet ikke pinligt, det der. Oh. Au. Jeg må se, at han står oppe i minia. Anden igen. Jeg rammer stadig ingenting. Jeg kan ikke ramme noget som helst. Altså, hvorfor er jeg så dårlig, man, Jack? Ej, han skulle have død for længe. Jeg mistede 4 skud på ham første gang, tror jeg. Og så mistede jeg 2 der. Jeg skal bare have en charge. Jeg kan simpelthen ikke... ja. Nå. Nå, men hvad skal vi prøve nu? Nu skal vi prøve... Sniperen, tror jeg. Den anden sniper. Ikke Scout. Dragon Breath Sniperen der. Vi lander her. Så håber vi, han er der, ham der. Med shotgunnen. Og hvis han ikke er det, så er han helt hernede, der er lang vej. Så kan vi gå herop og se, om hende der med sniperen er der. Det er træls, at de ikke bare har sådan et fast sted, at der er flere steder, som de andre har. Så er det 600... Hvad sælger du ellers? Bouncers. Mange får man? 3 for 200. Måske lidt dyrt, men nu har jeg ikke lige haft den de sidste par games, så nu tager vi lige nogen. Jeg funder en anden shotgun også, for den kan jeg ikke bruge som main shotgun. Og jeg kalder bare allerede nu, jeg kommer til at nakke mig som en fall damage i det game her. Og når jeg har kaldt den, så er det ikke så pinligt, når det sker. Lidt kun. Wait, der er et juletræ her. Wait. Jamen, det er lidt for sent nu med det her, men altså... Den var det ikke før, jeg var her. Og kig. Oh fuck. Masser liv. Det gik ikke godt. Ja da. Efter jeg er god til at gætte. Wait, der er også juletræ. Hold. Hvorfor var det der så ikke, da jeg kiggede før? Ja, jeg blev snydt. Så kunne jeg godt have taget juletræs loot challenge tinglings. Hvorfor kan jeg ikke finde sniper skud? Suk. Jeg er så nede med de her våben, fordi... Så har man fået det, og man gerne vil bruge det, men jeg har ét skud, fordi han ikke råber nogen skud sammen med. Det kunne de altså godt lige have gjort. Jeg kunne godt lige have droppet sådan... Jeg var meget formel. Et drop... 6 styks, tror jeg. Er ikke, man får op ved siden af. Det kunne de godt have gjort, når der blev sur over det. Sniperskud. Sniperskud. Åh, ja. Det er fucking løgn. Selv der var der ikke nogen sniperskud i. Altså... Også til vibes. Jeg kunne ikke tilfældigvis sælge sniperskud her, vel? SMG-skud. Nej.
Det er SMG-skud. This is the one. Fuck dig, spil. Der var sniperskud, men du så ikke en armorbox. Og så er sniperskud siden af. Sådan. Det tog også kun alt for lang tid. Au, jeg ramte ham fandme. Det havde jeg ikke været tilfreds med, det der. Let it burn. Brænder han, ikke? Hvor er han henne? Nej, det er han. Altså, den er gået i stykker, føler jeg. Den brænder ikke så meget, som jeg lige havde håbet på. Det skal det være nu. Alle omkring. Åh, den sniperskud. Nice. Og flere sniper. Ej, nu går det lige pludselig rigtig godt. Det er lækkert. Og en lama! Det kan godt ske, at det begynder at blive lidt varmt deroppe lige med. Det er frygtelig key af. Kæft, jeg er sådan hyggelig at spille mod. Kæft, du bygger meget med. Altså sådan virkelig meget. Vil du derop? Kan du komme ned? Altså, hvor mange mere tager du med? Fuck, han har mange mere tager med. Altså, han panikbygger dem virkelig meget. Hvordan? Oh. Han har nok ikke så mange mere tilbage. Det er lidt ærgerligt. Han byggede virkelig meget. Sådan sindssygt mega fucking meget. Og det er meget. Fucking meget damage. Jeg har ikke meget damage. Ej, det er godt ramt. Okay, det gør han så ikke. Holy shit. Det var kaotisk. Det var ikke... jeg tror ikke, jeg fik et eneste sådan take damage med ild. Men når man bare ikke kan se det mere, det kan selvfølgelig godt være. Og de så blev ramt, jeg kunne bare ikke se det på min skærm. Altså... altså... ja, det var ikke meget. Det skuffede mig sgu lidt. Aha! Let's go. Og den... jeg skulle lige tage brok mig, fordi jeg så lige næste til at købe, at jeg lå mærke til, at jeg havde 0 guld. Men det var mig bare en visual bug, så hvis man... altså man kan stadig godt købe, hvilket... det er dejligt. Mange rockets har du til den der? Fuck! Det er så lidt det shotgun skulle have. Så han valgte at købe en APG i stedet for den der, eller hvad? Eller han har en begge ting. Vi er doing it, og vi skal bare væk nu. Vi skal fandme langt. Det er ligesom om operationen find sniperskud, den er startet igen. Og noget siger mig, at det kan godt tage lidt tid.
Det var lidt for højt. Nej! Åh, jeg skulle have... Åh, jeg vidste, det kunne gå galt. Den der shotgun, den kan jeg simpelthen ikke administrere. Åh, jeg tænkte, at jeg parlede ved den anden vej. Det gjorde jeg ikke. Jeg fortsatte bare op. Ja. Ej, den er ikke gode venner med den der. Jeg havde kaldt den, at det ville ske. Så altså... Så kan man sige bonuspoint, fordi jeg havde ret. Eller... jeg skulle også skulle det en gang. Jeg tænker bare på high ground. Ja. Den er... Ja, jeg ved sgu ikke lige. Altså, hvis jeg kan rangere de der mythic-våben der. Ligesom ikke er mythic. De er... Hvad fanden hedder de? Exotic. Jeg synes klart... nummer 1, det er heavy sniperen der, som ikke er en heavy sniper, men den der skyder med nades. Og så må det være... jeg kan meget godt lide... Jeg kan faktisk godt lide USP'en, også selvom den er lidt... Jeg synes, den er meget sjov. Og så nok drag-shotgun... ikke drag-shotgun, drag-sniperen. Igen sådan lidt... fordi... Den virker sgu ikke rigtig, synes jeg ikke. Den brænder ikke rigtig folk. Igen, det går, at de har fjernet det, så man ikke kan se det, at man tager damage, jeg ved det ikke. Ellers er det bare været pisse uheldig. Og så nok... Shotgun, den er jo meget sjov, hvis man lige lærer at bruge den. Hvis jeg lærer at bruge den, så vil den nok også komme højere op. Og så vil det nok være... Den der Night-en, og så Storm Scouten. Den er lidt kedelig, den er ret ligeglad med, så det er nok den kedeligste. Så er selvfølgelig også den der... sneen der, men den er jo væk, tror jeg. Det er jeg ret sikker på, fordi de her flystationer, de er vist væk. Nok bare det, I får for mig i dag. Det startede godt, endte ikke så godt. Det vil man se, den kom, var. Det ved jeg. Nå. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, smid mig gerne et like, abonner på kanalen, hvis du kan så pris på. Og så må I bare have en rigtig god dag. Hej.